Nu er vi kommet til Høgekuld, Torserød ved Lidhult, Jonby Kommune, Kronobergs Län, ca. 125 km fra Helsingborg, 180 km fra Malmø, 50 fra Halmstad og Havet, så der er 30 km til Jonby Samfund, 10 km til Bolmensøen, der er Sveriges 10. største, og så er der 5 fra Lidhult med nærmeste indkøbsmuligheder. Og som man kan se, så ligger vi klods til Torserødsøen, en 1.996 kvadratmeter stor naturgrund, der skråner ned til søen med den her egne lille båd og badeplads. Og som man kan se, er der super klart vand i søen. Og der er ikke ret mange, der har grund her ned til, så man har den ikke for sig selv, men ikke ret mange mennesker her. Så lige op ad trappen her ligger huset. Der er et EBK-hus fra 1990. Pæn stand. Der er lidt ældre betontegltag, som skal mosrenses, men bortset fra det, så er det vældig fin stand. Og så en kæmpestor terrasse. Huset er 65 kvadratmeter, plus terrassen her, der er vel også er en 40-50 i hvert fald. Den går hele vejen rundt om huset. Kæmpe panoramavindue ud mod søen, naturligvis. Den udsigt der er jo svær at slå. Der er en enkel nabo oppe bag ved huset, som man ikke ser fra den her side af huset overhovedet. Ser ikke om sommeren, når der er blade af træer imellem. Kan man lige se taget der. Og der kan man lige skimte naboen deroppe imellem. Udover huset på de der 65 kvadratmeter, så er der et gæstehus på en 15 kvadratmeter med eget badeværelse og sauna. Så er der lige et udhus her med en fryser og tilbygget brændeskur. Udhuset er vel en 6 stykker, og brændeskuret bagved en 8 stykker. Jeg kan lige kigge indenfor. Og der er så plads til redningsveste og åre og grill og hvad det ellers hører til. Og det kunne også sagtens blive et gæstehus mere. Det er jo forberedt til det, som jeg kan se. Der er elradiator og det hele herovre. Så hvis man har brug for pladsen, så kunne man sagtens gøre det. Så lige rundt om hjørnet. Brændeskur. Vi lige kigge indenfor. Der er ikke så meget brænde i dag. Skal lige fyldes på. Vejen hertil er sin egen helt lukkede vej med bump for. Så der kommer ikke nogen ubehørige forbi. Der er ikke nogen trafik i nærheden eller vindmølleplaner eller andet, der kan forstyrre freden. Indkørslen der. Der har vi trekammerbrønden. Den er fra omkring år 2000. Godkendt trekammerbrønd der. Infiltrationen går derop. Så har vi ellers huset her. De røde pæle, man kan se rundt omkring, det er grundgrænserne. Så man kan se, hvor de går. Gæstehuset, som sagt. Lige tage bagsiden af huset med. Der er et lille tilbygget teknikrum der. Plads til lidt redskaber og den slags. Giver vi lige indenfor. Der er først et fint soverum. To senge. El selvfølgelig trukket herover. Trægulv, træpanel på vægge. Og så er der badeværelse. Der er håndvask, egen vandvarmer til det her badeværelse, WC, en bruser og en sauna. Der er lidt mørkt derinde måske, vi lige se om vi kan komme ind og vinde. Og vand, afløb, huskvarna, sauna element. Så det er jo et bedre gæstehus, må man sige, end, det, end de fleste. Man ikke behøver at rende ind til hovedhuset om natten og så videre. Så hvis man søger det ultimative i en søejendom, så er det så godt, som det bliver det her. Det er jo en utrolig sjældenhed også med at få en søgrund i det hele taget, fordi man må ikke udstykke grunden ned til søer i dag.
Der er strandbeskyttelse 100 meter fra, så derfor er der kun dem, der er, og der bliver ikke flere. Men så går vi lige indenfor og kigger.